Hvad står der? Det kan du se. Hvad står der? Success is temporary. Loyalty is forever. Okay. Det er alvorligt. Ja. You could be younger, you could be 16. Yeah. You get lots of clicks, so I'm barely legal. Are you listening now? Are you doing now? No. Yes, you broke it up. Hvad skal du puste lys ned, Kevin? Ja, hvad her? Så du kigger på din storebrors ekskæreste. Hvor jeg ved, hvem du er. Jeg har hørt set dig. Vi har været på Bakken, vi har spist bøfsamis, og vi har været biografen og se Batman. Der er ikke noget at grine. Det er alvor, det her. Ja. Det er fucking alvor. Ja. Altså, det går ned i dag.